Hej YouTube, og ja, det her er Flexflix Minecraft. Det her er mit nye crib af et YouTube-channel, som jeg lige har startet op med min lille makker, 32 Lav, som jeg faktisk har så heldig ved at være med her. Hvis jeg lige kan sige noget. Ja, jeg står lige her. Ja, det var så 32 Lav. Han har også lagt en Minecraft-video ind. Jeg har selv lagt nogle YouTube-videoer ind. Men de er ret dårlige. De foregår på engelsk, og de er ikke særlig gode. Jeg vil prøve her på det næste stykke tid at lægge nogle jeg vil faktisk lægge danske eller danske videoer ind med sådan noget for eksempel som Counter-Strike og Counter-Strike. Team Fortress 2, hvad man nu gerne vil spille eller sådan noget for eksempel. Det vil jeg faktisk gerne lægge ind nogle videoer med. Vi kommer nok til at lave nogle videoer med Let's Play Minecraft videoer og sådan noget forskelligt. Vi har lige fået lavet vores nye hus, som I kan se. Vores dejlige fine store hus der. Det er bare en udvidelse af et af de gamle hus jeg havde. Det er bare lidt af det hus der, som vi har faktisk, eller jeg har arbejdet på. Der var ikke i gang med at spille på den her. Den her, hvad hedder det, World. Det var så det gamle hus, vi havde hernede. Hernede, det er vores gamle hus. Men nu har jeg lige fået lavet en ny indgang herop til, så det er fedt nok. Men det var egentlig bare lige det, jeg ville sige hurtigt, at jeg har fået startet den her Flexflix Minecraft op at køre sammen med min ven her. Og vi lægger Let's Play Minecraft og alt muligt Minecraft. De fleste Minecraft videoer ind. Eller channelen går egentlig bare ud på, at vi spiller kun med Minecraft. Og så ser vi nok også spiller på vores egen channel, som linket i description også kommer. Men det var egentlig bare det hele, som jeg gerne lige ville sige. Så tror jeg, vi siger farvel her. Farvel og tak. Vi ses næste gang. Hej hej.